ligger nede igen. Ja, de vil ikke rigtigt. Så har de ikke givet derude af det. Godmorgen, folkens. Jo, jeg sovede. Lidt heldig 4 timer. Vi kom i nat, men uden vores bagage, og nu er det tidlig morgen. Så nu skal den have gas. Heldigvis så er Thomas, som vi bor ved, han er i Dubai, han har nok grej, så vi klarer os. Vi har lånt nogle solbriller og har det samme tøj på, som vi rejste i, næsten. Nogle af os har i hvert fald. Så alle de der mega mange fede vilde stænger, som jeg skulle lave alt muligt, og jeg glæder mig sådan til at fiske med, dem må jeg lige vente et døgns tid med, fordi planen er blevet lidt udskudt, så hvilket alt i alt betyder, at vi sådan set egentlig bare får meget mindre søvn de første par dage her, men det går nok, det har vi prøvet før. Nu skal vi ud og ned i havnen, og så skal vi på en båd, og så skal vi ud og fange nogle queenfish. Og måske en bonito, hvis vi er heldige. Så vi er kommet, og vi er på vej afsted, og nu skal vi i gang med at fange nogle queenfish. Bliver det godt? Det bliver godt. Det bliver rigtig godt. Woohoo! Så er vi på vej ud af havnen. Nu skal vi fandme afsted ud af fisk. Jeg lånte en 8-stang, men først så skal vi lige over vise vores pas, sådan, så de kan se, at der er lige så mange med ud, som der er med hjem. Og så skal vi bare lige ud på den anden side af molen der, og det er der alle queenfishene er. Håber. Hvad har du der, Christian? Hvad har du der? Øj, den er stor, mand! Øj, det er en stor en! Sådan, Christian, din første queen! Så er vi sgu i gang! Jeg fangede også en, men det var arven til den der. Skal jeg tage den? Ja, må du gerne. Er der også sådan en anden, der lige skal tage den og løfte den op? Er det aftensmad? Det kunne det godt blive. Sådan der! Øj, den er flot, Christian. Den er fandme flot, mand. Pas lige på, hvor den er pigge under. Triple hook up, woohoo! Sådan der. Drenge, så kører det. Nu har vi fanget 4. Og der er blitz sådan ret ofte hele vejen rundt om os. Det er sgu fuldstændig eventyrligt, det her. Det kører bare. Woohoo! So we've landed 4 so far, and we've been fishing. Oh, and there's blitz all over, so it's a bit difficult for me to actually do this, but you know. We're gonna get some more. There is many, many fish here, and it's really, really awesome. Go, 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 Daniel. Du skal tage sådan en pink en, Christian. Jeg har mange kriger på den her vej. Jeg har glemt, hvor mange jeg har fanget. Jeg kan ikke engang godt lide det, han gør med din stang, Thomas. Jeg vil ikke stikke nogen. Åh, fanden, Daniel, mand. Der er ild i den stang. Det er simpelthen on fire, baby. Men han gør det jo også hængt godt. Nå, ej, det er det. Ej, mand, Thomas, den er dælende nede ved flot, den der. Er du så færdig? Er du sunshine, flot fisk? Yeah.
Nice. Very nice. Det er sikkert, Christian. Vi skulle nok få fisket, selvom vi ikke lige havde det steg. Det var ikke lige, hvor kommer. Vi har ikke snakket legepriser endnu, vel? Nej, det er vigtigt nok. Det her, det har været så meget bid i dag, at jeg er fuldstændig smadret i armene. I kan se mere med på YouTube lige om lidt. Så jeg har fået noget sol, fanget nogle fisk. Jeg har nok kun sovet 4 timer. Og nu kan jeg komme hjem og få mig en øl her på Thomas' terrasse. Der er kolibrier nede i blomsterbedet dernede, og så var der saftsus med godt til nap i dag. Jeg fangede 14 queenfish, og de var sgu mere eller mindre, altså snitstørrelsen var betydeligt meget, meget højere end sidste år. Og jeg er næsten helt ødelagt i armen allerede. Det er ikke så godt, fordi nu skal vi heller ikke sove i dag, og så skal vi hente vores kufferter i nat, og så skal vi op til Oman og fiske GT i morgen. Og får man sådan en på, så er der bid. Men turen starter godt. Vi fik lige sådan 5-6 timer derude fra morgenstunden med fuld skrue, som I kunne se. Det er der trængt til. Som Christian han sagde, der var karma i jollen i dag. Så dag 1 her på Dubai-turen forløber fuldstændig efter planen. Udover at vi ikke fik vores eget grej, men vi fik det jo til at virke. Og vi fik en helt røvfuld fisk. Så nu glæder jeg mig til at få hentet tasken i nat. Kørt til Oman. Og så kører vi sgu bare direkte hen og henter taskerne, og så op til Oman, og så fisker vi fra i morgen. Så det var V-bloggen fra dag 1 i Dubai. Jeg skal have et par stykker med dem her, og så skal jeg have noget middagslur. Skål derude, og ja, dag 1 er lykkedes.